siden medført en massiv kritik, men kulturministeren vil ikke blande sig i DR's beslutning. Men nu håber musikere fra flere af landets øvrige orkestre, at DR vil ændre mening. Danmark har ikke råd til at miste et orkester som underholdningsorkester. Der er mange, der ikke forstår, hvorfor de er så specielle. Det er ikke bare et godt orkester, men de arbejder i begge genrer. Når de arbejder med det klassiske, så forfiner de deres udtryk, og det kommer det populære musik til gode, og omvendt den drive for al den populære musik kommer den klassiske musik til gode. Det er jo en tragedie at nedlægge sådan en kulturinstitution som det orkester, så derfor så vil vi meget gerne vise vores sympati med det. Vi håber at få en blæst omkring det her, og omkring kulturen og hele debatten om det, og selvfølgelig håber vi, at Danmarks Radios underholdningsorkester bliver reddet i sidste ende selvfølgelig. Og så kan jeg sige god aften og velkommen til dig, Henrik Knarborg Larsen. Det er jo dig, der har taget initiativet til denne her landsdækkende demonstration. Hvad vil I egentlig med den? Beslutningen om at lukke orkestret er jo taget. Beslutningen er truffet i DR's bestyrelse, men det er stadigvæk muligt for politikerne at gå ind i sagen og prøve at få gjort noget ved det her. Underholdningsorkestret er et fantastisk orkester, i og med det når den brede befolkning og spiller på et fantastisk højt kunstnerisk niveau. Det er et af Europas bedste kammermusikorkester. Så vi håber med underskriftindsamlingen på skriveunder.net, som vi afleverer til kulturministeren i morgen, og får gjort politikerne opmærksom på, at det her det er altså noget, som rigtig mange mennesker synes er forkert. Men vi vil gerne have kultur i Danmark, og vi vil gerne have velfungerende orkestre, der kan give folk store oplevelser og gøre deres dagligdag endnu bedre. Du siger, at politikerne kan ændre det her. Altså, de har jo taget stilling, og det viser sig, at hverken et flertal af de her politikere, eller kulturministeren, eller DR, vil bevare underholdningsorkestret. Hvorfor skulle I kunne gøre nogen forskel, tror du? Altså, politik handler jo om stemmer dybest set, så hvis der er nok mennesker, der synes, at det her er en vigtig sag, nok mennesker, der skriver under, så kan det jo godt være, at politikerne de kommer op af stolen næste gang og får tænkt sig om. Fordi de skal jo være med til at tage beslutninger, som gælder hele Danmark, og derfor skal de selvfølgelig også tage hensyn til, hvad mange mennesker i Danmark de mener. Lad os lige prøve at se, fordi underholdningsorkestret er jo altså langt fra det eneste orkester, vi har her i landet. Vi kan lige prøve at få dem alle sammen på skærmen, Henrik Knarborg. Vi har jo altså DR's symfoniorkester og et big band, og lidt endnu altså et underholdningsorkester. Og så skulle jeg lige de her fem landsdelsorkester, som jeg så flot sprang over her, ikke at forglemme, altså i på Sjælland, i Sønderjylland, i Odense, i Aalborg og i Aarhus. Og så kan vi så se her Vejle Symfoniorkester, København, som har Copenhagen Phil, og Gladsaxe har også et symfoniorkester. Og det er altså bare et udpluk. Det er ikke engang en udtømmende liste, det her, Henrik Knarborg. Nej, det er ikke en udtømmende liste, men det er faktisk en fejlagtig liste, fordi vi taler om professionelle orkestre, altså orkester med professionelle musikere, som har taget en lang konservatoruddannelse. Og som jeg kan se, så er både Gladsaxe og Vejle Symfoniorkester, det er amatørsymfoniorkester, så de er egentlig irrelevante. Jeg synes, vi har de symfoniorkester, vi skal have i Danmark. Vi kunne måske godt bruge en styrkelse af nogle af dem, for eksempel i Aarhus, hvor der er kulturhovedstad om 2 år, har symfoniorkestret faktisk skåret ned til under det, der er normalt standard. Så politikerne kunne faktisk godt gå ind og prioritere symfoniorkesterne op, frem for her have taget en beslutning, som er faktisk er med til at få symfoniorkesterne til at blive prioriteret ned her med Danmarks Radios bestyrelse som et mellemled, som jo, kan man sige, har været tvunget på sin vis til at finde nogle penge et sted, og de har så ikke haft den kompetence til at kunne se, at det her orkester har den værdi, det har, det bygger de bruger, den gør, og det samarbejder med alle de her populære kunstnere, og samtidig er på det her fantastisk høje niveau. Men så måske har det været de forkerte mennesker, der har skulle træffe den beslutning. Ja, men man kan også sige, at det, at vi har et underholdningsorkester og har haft i årtier efterhånden, det er vel ikke nogen statisk størrelse. Der er vel ikke nogen, der siger, at det skal vi blive ved med at have, når der skal spares. Man kan altid diskutere, hvad der skal spares væk. Et underholdningsorkester har jo den fordel, at det er et orkester, som kan gå i et meget bredere samarbejde. Hvis man spiller, som på vores konservatorium, hvor man både har rytmisk og klassisk musik samlet, så kræver det, at nogle musikere, altså nogle klassiske musikere her, går ind og går 100% ind i den rytmiske tradition også. Jeg tror på, at det også er noget af det, der gør til, at deres klassiske repertoire er så utrolig velfungerende, som det er. Altså den kombination af at få de to stilarter til at mødes, som kræver utrolig topkompetente musikere, og som jo også har krævet selvfølgelig mange års hårdt slid og arbejde, også med Adam Fischer som chef for at skabe det her. Så det er lidt en,
en guldperle, som Danmarks Radio, de ikke har forstået, hvilken værdi den har. Ja. Henrik Knabbo, det har faktisk været ret svært at finde nogle mennesker, som har lyst til at stille sig op foran et kamera og sige, at det er godt at lukke underholdningsorkester. Der er nogen, der mener det. En af dem, der mener det her, det er Jakob Solberg. Han er kunstnerisk direktør hos Nordic Artists Management. Han synes, at den her beslutning, den er både rigtig og nødvendig. Og han siger altså det her for skrift, og har altså ikke lyst til at sige det på kamera. Han siger sådan her, det er på skærmen. Det handler om markedsøkonomi også det her. Når et orkester lukker, så er der mere plads til de andre. Altså, det handler vel ikke kun om at blive ved med at bevare. Det handler vel også om, at så kan der måske blive plads til noget andet et andet sted i landet. Jakob Solberg har fået meget skarp kritik for sine udtalelser, som at der er mange fejlagtige ting i det, han har sagt for det første. Blandt andet noget omkring arbejdsvilkår og sådan noget, som han har været uviden om, eller har valgt at definere på en forkert måde. Jeg synes, at det er et argument, som hører en anden sfære til. Altså det her med, om vi skal tjene penge på tingene, eller om det skal være kultur, som har åndelig værdi for os alle sammen. Altså som skaber oplevelser. Jo flere orkester der er, naturligvis er, jo flere er der til at spille for folk, og jo flere kan komme ind og høre de her koncerter. Så jeg forstår faktisk heller ikke helt hans argumenter, sådan set fra den vinkel. Det er klart, at hvis man gerne vil have ting til at løbe rundt, så skal man måske lave medicin eller landbrug eller noget andet. Hvis det handler om kultur, så drejer det sig om at skabe så høj kvalitet som muligt og skabe oplevelser, som når ud til en bred befolkning, som mange får glæde af det. Og det er jo netop noget af det, som underholdningsorkestret har været helt fantastiske til. Det er også noget, som de andre orkester gør meget i, men de har virkelig haft det som deres særkende, kan man sige. Man kan også sige, hvorfor skal vi, som det ret lille land Danmark er, have plads til så mange orkestre? Altså hvorfor ikke give andre mere plads, end der er i dag? Det kunne også være en af konsekvenserne af det her. Det kunne være et argument. Man kan sige, ja, vi er et lille land, vi er et lille sprogområde. Dermed har vi også en forholdsvis lille musikkultur, som vi ligesom inden for de andre kulturområder selvfølgelig skal værne omkring. Det er jo det, der skaber vores nationalitet, det at vi har et kulturliv. Hvis vi ikke har noget kulturliv, så er der ikke meget nationalitet tilbage, og så kunne vi i princippet lige så godt blive blandet sammen med alle mulige andre lande. Så jeg synes, at her er det virkelig vigtigt, at vi holder fast og siger, at kulturen skaber Danmark. Det er ikke erhvervsvirksomhederne, der skaber Danmark. Det er erhvervsvirksomhederne, som bør støtte kulturen selvfølgelig. Og det er også sikker på, at mange af dem gerne vil. Men det er klart, at vi skal sikre, at den danske kultur har det så godt som muligt, hvis vi vil skabe et land, som er godt at leve i, og som gør mange mennesker glade. Altså kultur bygger mennesker op åndeligt, og gør dem også faktisk, hvis jeg må være så fri, til bedre mennesker. De åbner sig over for oplevelser, dermed åbner man sig også over for andre mennesker, og bliver bedre til at lytte, bedre til at træffe beslutninger, bedre til at overskue flere ting ad gangen. Det er jo bevisligt, at børn i folkeskolen, hvis de oplever musik, og hvis de oplever kunst i det hele taget, at så udvikler de sig meget bedre, de får bedre skrivefærdigheder, de får bedre matematiske færdigheder. Det er bare noget, politikerne hele tiden glemmer at komme ind på. Tak skal du have. Masser af argumenter for altså at bevare, at det er underholdningsorkester. Vi må se, om det får nogen effekt. Jeres demonstration i dag, jeres underskriftsindsamling. Tak skal du have, Henrik Knabbo. Selv tak. Verdens mest